In Copenhagen, there's an abundance of places to eat and a wide range of flavours to discover. Some are hyped, some are well-kept secrets, from fine dining to street food. This is a curated guide brought to you by some of the most passionate food lovers in town. In this episode, the cabinet maker and self-taught chef Anders Duredam will introduce you to Noodle House. God aften. Vi står på Abel Katrines Gade, som er en sidegade til Istedgade på Vesterbro. Vi skal ind og spise på en af mine yndlingsrestauranter i København, som er restaurant Noodle House, eller bare Noodle House. Det er onsdag, det er virkelig koldt, så lad os gå ind og få noget mad. Hej. Tak. Jeg tænker 100%, at vi skal have nummer 1, som er kantonesiske pandekager. Så skal vi have nummer 5, som er som stegte dumplings-agtige. Og så skal vi have nummer 31 af gurkerne. Vi har fået lov af kokken til at komme ud og se, hvordan han laver den første ret, som er den her porrepandekage. Så de ser sådan her ud, inden at de er tilberedt. Hvad er de lavet af? Jeg har lavet nogle purløg, og så nogle vin, og nogle Oksefedt. og nogle salt. Ja, der kommer den. Wow. De ser jo så hæftigt ud, ikke? Du gør det rigtigt. Virkelig godt. Jeg har tit bestilt, de her rejer, som er sådan der, jeg tror de er frityrestegt med skallen på. Ja. Og så spiser man skallen, ikke? Ja. Det gør jeg i hvert fald. Ja. Hvis I selv skulle ud og spise på en anden restaurant her i København, er der nogle steder, I selv spiser? Han kan godt lide bøf. Bøf. Okay, tak fordi vi måtte komme ud og kigge på køkkenet og hvordan de laver maden. Tak. Mange tak. Okay, nu har vi fået de 2 første retter. Prøv lige at se, hvor hæftige de er. De er så lækre. Og der er så meget, altså den der smag, det er sådan en umami-smag, som der ligger sådan i bunden. Ikke? Det er tit en smag, man forbinder med fedt, men på den gode måde. Parmesan, parmaskinke. Der er også meget tang, der har meget umami. Altså det er ikke fordi, det behøver at være fede ting. Så har vi de her sesamboller. Stegt i bunden med sesam, og så, jeg tror, at man steger dem, men så putter man ligesom et låg på, så er det sådan damper, ikke? Tak. Og ribben, ja. Mange tak. Det må være de første hovedretter, der kommer nu, ikke? Agurker, og så prøv at tjekke det her, det er jo ristet løg. Gode gamle ristede løg fra kartoffelmaden, ikke? Det er godt altså. 100%. Det smager overdrevet godt, men bare, altså det er frisk, det er salt, og det er surt. Det er ligesom en dansk agurksalat på en eller anden måde, eller syltede agurker. Altså det forlænger bare måltiden. Vi har jo de her bærser, ikke? Ribbenene. Prøv at se, der har vi Szechuanen. Der har den der bedøvende effekt i munden, som intet andet mad, jeg har smagt har. Og altså Szechuan er jo sådan en region i Kina, som er kendt for at lave. Altså jeg tror, det er det sted i verden, hvor man laver det mest spicy, det mest stærke mad, hvor der er fuld knald på med både de her små peber og chili. Sindssygt lækkert. Wow. Prøv at se, hvor varmt det her der. Det var helt overvejet. Okay, sidste ret. Den her form for sizzling hotpot med de her hjemmelavede flodrisnødder. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, men prøv lige at se, hvor særligt det er. Jeg tror, hvis jeg selv havde lavet dem, så tror jeg, folk havde tænkt, at jeg fejlede. Det her, det var også en af de første retter, som jeg fik hernede, da jeg spiste det første gang, hvor jeg tænkte, okay, det her, det får man jo ingen andre steder i København. Smør, mørt kød, og så sammen med de her særlige underlige nudler. Altså, det er virkelig lækkert, det her. Man kan kun få håndbajer og te, og hvis man prøver at spørge efter et glas, så har jeg gjort sådan der flere gange, du får ikke det der glas. Altså, det kommer ikke. Altså, hvor det sådan, men det er lige meget. Altså, det er fuldstændig ligegyldigt, fordi maden den er så lækker. Og du kan se, at du er så stolte. Altså, komme derude sådan der med høj hat, kokkehue.
Altså, det er så i orden, og det er jo så meget, det mangler jo så meget sådan nogle steder. Og så er det en billig restaurant, det her. Det koster ingen penge at spise her. Hver gang man kommer her, er det så godt. Jeg har aldrig spist der, hvor maden den ikke var fuldstændig, som den skulle være. Og hvor den ikke var sådan der bedre, end man huskede den, og bedre end sidste gang, man var her. Og hvad har vi her? Ej, mener du det? Det ser jo helt sindssygt ud. Og det med skal på, kan I se det? Man kan spise hele skallen. Jeg spiser også halen. Hvis der er nogen, der spørger mig, hvad for en restaurant man skal spise på i København, så vil mit svar lige for tiden, og har været det i lang tid, at man 100% så skal på Tap & Noodle House.